Nytåret gør tidens gang tydelig. Når klokken slår 12, strejfer 2 år hinanden, og afslutning bliver til begyndelse. I aften tager vi afsked med det gamle år og hul på det nye. Helt som vi har gjort det år efter år. Og så alligevel, noget er forandret. For min mor, dronning Margrethe, for mig og for jer. Selvom vi alle har haft et år til at vende os til tanken, så er jeg klar over, at der stadig kan sidde nogen, der er lidt nervøse på mine vegne. For kan nytårstalen holdes af andre end dronning Margrethe? Mange gør status nytårsaften. Hvad tager vi med fra året, der er gået? Og hvad ser vi frem mod i året, der kommer? Jeg tager særligt en dag med mig, den 14. januar. Turen gennem Københavns gader til Christiansborg. Min mors sidste statsråd. Minutterne inden dørene til balkonen gik op. En meget dyb indånding. Christiansborg Slotsplads. Menneskemængden foran mig. Min familie lige bag mig. At træde frem og møde så meget støtte, glæde og kærlighed. At stå på balkonen sammen med dronning Mary som Danmarks kongepar. At tage det hele til mig, eller i hvert fald forsøge. Bevæget og overvældet. Det tager jeg med mig. Det tager vi med os. For altid. Tusind tak. For et år siden holdt min mor sin nytårstale nummer 52. En tale, der kom bag på de fleste ved at være den sidste. I aften holder jeg min første. Der er en første gang for alt, og en sidste gang for lige så meget. De gange har det med at træde tydeligere frem end alle andre gange. De er begyndelser og slutninger i løbet af livet, og vi tillægger dem særlig betydning. Den første skoledag og den sidste. Dem husker vi og fejrer vi. Det gjorde vores familie også i sommer, da kronprinsen afsluttede gymnasiet og sammen med tusindvis af andre unge satte et festligt punktum for en veloverstået ungdomsuddannelse. Jeg har altid holdt af den tid på året. Når vores unge springer ud med huer i alle farver og indtager gader, stræder og strande arm i arm. Hvem husker ikke den brusende følelse af frihed? Hele verden lå åben, og alle døre bare ventede på et greb i håndtaget. Det ser legende let ud, når ungdommen slår sig løs. Og samtidig kan det være alt andet end det. Mange unge mister fodfæste. Ikke for en stund, men i en rum tid. For nogen i en grad, så de bliver syge af det. Hvorfor kan jeg ikke være ligesom alle andre, spørger de måske. Der er sjældent noget enkelt svar. Omvendt ved vi, at det hjælper at have nogen at betro sig til og læne sig opad. Vores nærmeste er vores vigtigste rækværk. Både når livet vælter os, og når det bare overvælder os. Som forældre til 4 teenagere har Mary og jeg lært, at det nytter at lytte. Spørge uden at antage. Holde om, frem for straks at handle. Vores børn er forskellige. Det samme er unge. Der findes ikke én fortælling, der favner alle. Det bedste bud på, hvem unge er, får vi ved at lade dem komme til ord hver især. Gang på gang imponerer de med deres forståelse for sig selv og for andre. De er modige i mine øjne, fordi de tør vise sårbarhed og ser det som en styrke.
Nutidens unge står ved sig selv. I våger at være både og. Både sårbare og stærke. Både og. På den ene side og på den anden side. I en tid med stigende polarisering forsvinder den nuancering lidt. Vi risikerer at reducere verden til den synspunkter, når vi trækker fronterne op. Er du for eller imod, bliver der spurgt. Vi befinder os måske et sted midt imellem. Fordi vi evner at se ting fra flere sider og sætte os i andres sted. Det er en af vores fineste egenskaber som mennesker, og noget vi danskere er gode til.